sammen, og velkommen til den her video. I dagens video skal vi lave sådan en ASMR-video. Halløj, ja, jeg har set ret mange andre YouTubere gøre det med hunde og kaniner. Så nu tænker jeg også lige, jeg vil prøve det med Beauty her. Jeg har nogle forskellige ting, jeg vil prøve det med, så bare følg med.